Det kommer til at foregå som sagt. Oplæg med gruppearbejde på baggrund af en video. Endnu et oplæg, handlingsorienteret, og noget gruppearbejde på baggrund af en avisartikel eller en case, har vi kaldt den. Og så er der opsamling til sidst. Og som I kan se, så er der mest tid til gruppearbejde og til at arbejde med en case. Artiklen siger en lille provokerende ting. Det siger, at i lyset af den her udvikling, så er kravene til lærerne indlysende. Hun kan ikke gå ud fra, at alle elever kan fatte meningen med regler for opførsel i skolen. Jeg får lige et enkelt minut. Hvad tænker I omkring det? Skal vi acceptere det? Fuldstændig det samme. Virkelig. Og han synes, at det er normen, det gør man ikke. Vi tænker, at selvfølgelig gør man det. Men ja, selvfølgelig. Ja, Thomas? På hvad man mener med regler for opførsel i skolen, altså hvis det er noget lovmæssigt, så står det jo på ingen måde til diskussion. Altså, men på baggrund af videoen her, kunne jeg godt tænke, at I diskuterer, hvordan elevernes normer og værdier kommer til udtryk, og lærernes normer og værdier. Og derefter finder jeg ud af, om der er der regler for jer. Og der er ikke et normativt svar her. Det er mere en refleksion over, hvor går jeres grænse? Hvad for nogle ting accepterer I, og hvor er der en absolut grænse for jer? Altså en norm eller en værdi, der træder i kraft. Så vi tager 2, 4 med Thomas, og hvis du vender dig om, kan du huske det. Hvordan henholdsvis elevernes normer, værdier og lærernes normer, værdier? Myggens værdi i det her projekt er jo helt klart, at der skal være noget god karma. Altså, det er den superlige værdi, men der er i hvert fald et par elever frem, som har en klar anden holdning til det, eller i hvert fald der slet ikke kan forstå, hvorfor det er hende, der skal gøre det, eller hvorfor det er som sådan er dem, og så vælger hun så ikke at gøre noget. Og hvor hun siger, at det er jo noget, der er i skolen i forvejen, og selvom vi fjerner det, så synes folk, det er jo sikkert stadig. Altså, så der mangler måske en forklaring af, hvordan at det her overhovedet hjælper. Altså, hvorfor er det, vi går og gør det? Nå, det er fordi, der er tv, og det er mig, der skal det her. 14 år forstår du ikke, det er en god karma. Altså, hvad? Det er også så 14 år. Ja, det er fint, Peter. Ja, det er det. Det er sådan lidt mærkeligt slibet. Jo, han har det er ikke skjult, altså, man er med ud af baggrunden for det der program, overhovedet er, det er jo hans eget barn. Jeg ved ikke, om det er det, han har gået på, men i hvert fald det er så mobbing og blevet overfaldet. Det er jo selvfølgelig forfærdeligt, men stadigvæk det er ligesom det der baggrund for ham. Altså, han får ikke solgt projektet. Altså, det er sådan, jo, der er nogen, der kommer med at gøre det, fordi han siger, det er mit projekt, så det vil jeg have. Altså, den kommer ikke sådan en, prøv at høre, at få dem sådan, Olga Dyst, ikke? Så, måske. Jeg vil klart sige, at han mangler at få lavet en relationskompetence, før han ligesom får sig selv autentisk. Ja. Og så kan han så begynde at skabe en god klasserumsdialog. Der er i hvert fald et klart problem. Der er ikke et normativt svar her. Det er mere en refleksion over, hvor går jeres grænse? Hvad for nogle ting accepterer I, og hvor er der en absolut grænse for jer? Altså en norm eller en værdi, der træder i kraft.